Velkommen til Restaurant Snarlen. Igen i år, der har vi lavet en nytårsmenu, som man kan få ud af huset. Vi har igen pakket det fuldstændig, så det er lige til at gå til. Alt er pakket i emballage, som enten kan gå i ovnen, eller også som skal bruges til at anrettes, når man anretter tallerkenerne. Vi har også igen lavet en vejledning, som beskriver alle retterne, beskriver fremgangsmåderne og hvordan man anretter. Så alt i alt en god nyhedsmenu, som er lige til at gå til. Så er vi klar til at anrette forretten, som er en græskarsuppe med lidt baconbagt kulmule. Der er lidt croutons, en hummerolie. Og nu har jeg lige kogt suppen op. Starter vi lige med at anrette den i tallerkenen. Sådan. Og så tager man lige det bagte fisk. Jeg anretter her midt i. Crouton. Og så har vi vores hummerolie her. Fordeler lige i suppen. Og så kan man lige pynte med lidt dild eller persille eller hvad nu man har. Sådan, så er forretten anrettet. Så har vi mellemretten, som er en torsketerrine, hvor der er lidt røget ørred indeni. Og så har vi nogle forskellige garniturer her, men den er en kold mellemret, så vi skal bare sådan set starte med anret. Og vi starter lige med at anrette vores krydderurtesalat her. Og så har vi vores terrin. Og så anretter vi med vores estragonmayo. Så er der lidt røget ørred. Rugbrødscrumble. Og så har vi et vakkelæg. Og vakkelæg, det skal I lige selv pille, men det er meget nemt. Det er pillet af. Og får man sådan nogle små fine af, hvor man lige sætter vakkelæg her. Sådan. Så har vi mellemretten anrettet. Så er vi klar med hovedretten, og kødet det har nu været i ovnen efter vejledningen derovre og har stået trukket. Så jeg tager lige og tager kødet ud af bakken her. Nu er det jo kalvekulotter, vi bruger i år, og det er meget vigtigt, at vi følger vejledningen med hensyn til trækketider. Så får vi også et rigtig, rigtig godt stykke kød, som både er mørt og saftigt. Men imens det lige ligger og trækker lidt, så anretter jeg lige garniturerne. Og tingene har været i ovnen og er varme, så vi starter lige med at tage lidt af vores persillesaucepuré. Sådan. Så tager vi vores beder her. Der er både gule beder og røde beder. Og jeg har det sådan her. Sådan. Så er der vores jordskålgratinger, og de har også været i ovnen, og man kan bare lige slå dem ud sådan her og få dem anrettet. Sådan der. Så skal vi skære kødet, og det er i princippet start fra den ene ende til den anden. En god skarp kniv, og så ellers tynde skiver. Der er godt med krøllefedt på kalvekulotten, som smager rigtig, rigtig godt. Så kan man jo skære 2, 3 eller 4 skiver, man har lyst til. Så anretter vi dem. Sådan der. Og så har vi vores trüffelsauce her, som lige er varmet op. Kommer en lille smule rundt om kødet her. Sådan. Og så er der vores kartofler her, som har været noget rosmarin og noget røget salt
kan man eventuelt lige anrette i en skål. Og så pynter vi lige med noget persille. Sådan, så er hovedretten klar. Så er vi nået til desserten, som er en hvid chokolademus. Der er lidt forskellige garniturer til ovenis. Og start lige med at tage vores hvide chokolademus op her. Sådan. Så har vi vaniljeparfum her. Sådan. Og vaniljeparfum kommer i sådan en rund alo her, men det er, man skal lige have en lille smule vand i, og så kan man slå den ud. Så tager vi vores syltede frugter her. Og vores hindbærsirup. Og til sidst det kandiserede hvide chokolade, som man lige kan drysse ud over retten. Læg lidt oven på isen her. Sådan. Så var desserten anrettet. Så har vi fået anrettet hele vores nytårsmenu, og vi starter jo sådan set med vores snacks og vores dip, og så er der suppen, der er mellemretten, hovedretten, desserten, og som vi altid, så slutter vi af med småkager til kaffen. Velbekomme.